Nej, vi har systemdækning og ikke strukturdækning. Og der er vores emne er, hvor vi gør det inden for ligninger, og inden for det der er vores emne efterår. Ja, jeg begynder bare. På himlen han ser den så tydeligt og klar. Farverne stråler, og den er rigtig rar. Blæsten og regnen stille tager til, imens han beundrer den smukke vind. Den røde farve, han nu beundrer, der på himlen, gør ham så munter. Munterheden iblandt folket smitter, mens regnen drypper og giver ham pletter. Og jeg vil se næste her i grafvinduet, som er her. En grønne farve, nu han ser, og med det samme straks her. Så hopper vi lige en gang tilbage til den sidste. Regnbuen nu, en ende har, dog himlen straks bliver helt klar. Og ja, det var så vores systemdigt. Og som I nok kan se, så har vi brugt Inspire til blandt andet at sætte nogle E'er ind, for at gøre det mere matematisk. Stille det op i en bestemt rækkefølge. Eksempel som vi ser i nummer 2, hvor det er det bestemte integral. Og jeg ellers skal bare prøve at bruge de systemer, de fordele Inspire kan give os. Ja, det var det. Det var hyggeligt.